bede sammen. Kære Herre Jesus, du er lige så meget her, som du var til bryllup i Kana den dag. Og også her kan vi være som tomme kar, der har brug for, at du fylder os op. Det beder vi dig om. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea, og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op, og Jesu mor sagde til ham, "De har ikke mere vin." Jesus sagde til hende, "Hvad ved du mig, kvinde? Min time er ikke kommet, er endnu ikke kommet." Hans mor sagde til tjenerne, "Gør hvad som helst, han siger til jer." Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse og rummede hver 2 til 3 spande. Jesus sagde til dem, "Fyld karrene med vand." Og de fyldte dem helt op. Og han sagde til dem, "Øs nu op og bær det hen til skafferen." Det gjorde de så. Men da skafferen havde smagt på vandet, der var blevet til vin, han vidste ikke, hvor den kom fra, men det vidste de tjenere, som havde øst vandet op, kaldte han på brudgommen og sagde til ham, "Man sætter ellers den gode vin frem først, og når folk har drukket godt, så den ringer. Du har gemt den gode vin til nu." Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea, som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed. Og hans disciple troede på ham. Amen. Jesus gør vand til vin. Overvældende meget vin. Og det er fantastisk. Men hvad betyder det i grunden for os? Lad os se lidt nærmere på beretningen her. Underet, som Jesus gør, sker i en lille landsby, der hedder Kana. Og vi er faktisk ikke helt sikre på, hvor den landsby lå henne. Der er sådan 2-3 muligheder for, hvor den kunne have ligget henne. Men den lå i Galilea, tæt på Nazaret, hvor Jesus var vokset op. Og Jesu mor, Maria, er altså inviteret med. Og det er vel rimeligt at antage, at det var noget i hendes familie, eller måske nogle venner, som har nogle unge mennesker, der skal giftes. I øvrigt så nævnes Josef ikke. Vi ved ikke hvorfor, men formentlig er Josef død. Og måske er det også lidt tilfældigt, at Jesus bliver inviteret med. Måske var han i byen, og så kom med. Fordi sådan er det ofte med sådan nogle mellemøstlige bryllupper. Det er en stor fest, og disciplene kommer også bare med. Vi skal fylde op. Sådan en fest, den var kæmpestor, og den kunne vare i flere dage med sang og dans og god mad og vin og forskellige rituelle indslag. Og vi er altså sådan lige i begyndelsen, lige det allerførste begyndelse af Jesu offentlige virke. Han har ikke kaldet 12 disciple på det her tidspunkt, men kun 6 disciple, og det er så dem, der er med her. Og vi får så at vide, at det her foregår på den tredje dag. Den tredje dag efter, at Jesus har kaldet de sine første disciple, og har kaldet Filip og Nathanael. Nathanael, det er ham, der lidt skeptisk spørger, da han hører om Jesus fra Nazaret, så siger han, kan noget godt komme fra Nazaret? Åh ja, Nathanael. Du vil snart få syn for savn. Der vil strømme himmelske dråber. Den bedste vin, du nogensinde har smagt. Den bedste vin, som nogen nogensinde har smagt. Den bedste ever. Men først sker der altså det, at vinen
slipper op. Og i samtiden var det ikke en lille ting. Det kunne faktisk godt få alvorlige følger for værtskabet. Ikke mindst for deres anseelse i lokalsamfundet. I sådan en skamkultur, så vil folk aldrig glemme sådan en begivenhed. At, kan I huske dengang, vinen slap op? Hvor pinligt. Og snakken ville gå, og det ville være næsten ubærligt. For vinen har en dyb kulturel og symbolsk betydning i den tid, vi er i her. Vinen er udtryk for shalom, udtryk for fred, for velstand, for glæde, det gode liv, som italienerne siger, la dolce vita. Det er det, vinen er udtryk for. Vinen er den bedste gave fra marken, som det jo krævede en lang og stor og dyr investering i at høste, årsventen, hårdt arbejde i sommerheden, tapning og lagring, før den var i hus og kunne nydes. Så når vinen kom på bordet, så var det overflodsgaven. Den, der dækkede sit bord med vin, var den velsignede, for vin var som dråber af evigheden. Så nu forstår vi både, hvor fatalt det er, at der ikke er vin nok, men også, hvad det er for en overflod, som Jesus bringer af herlighed med sit første under i Kana. Og vi skal netop lægge mærke til, at Johannes siger, at Jesus åbenbarede det her som den første glimt af sin herlighed. For det er det, som Hellig Tre Kongers tiden handler om. At Jesus afslører mere og mere sin herlighed. Det lille barn, der blev svøbt og lagt i en krybbes, havde jo ikke nogen herlighed. Ikke at se til. Det var der sådan set heller ikke nogen ydre skønhed ved Jesus, der gjorde, at man kunne se hans herlighed. Men gennem Jesu underfulde gerninger og vidunderlige ord afslører Guds søn sin herlighed. Og det her, det er det første glimt af det. Johannes, som siger i sin prolog, altså nogle kapitlet forinden det her, ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Og vi så hans herlighed, en herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Og af hans fylde, jeg tænker på de tomme kar, vi hører om, af hans fylde har vi modtaget, og det er nåde over nåde. Så de andre evangelister, de fortæller om Jesu helbredelser, opvækkelser og uddrivelser af dæmoner og bespisninger. Og det gør Johannes også. Men Johannes begynder altså med vinen. Først vinen. For alt det andet spejles i dette herlighedsunder. For Jesus er Guds herlighedsglans. Og i hans handlinger og i hans ord ser vi Guds herlighed. Som Jesus er, sådan er Gud. Gud i himlen, som vi ikke kan se, og ikke tåler at se uden at dø, sådan han er, som Jesus er. Jesus Kristus er Guds åbne hjerte, Guds egen kærlighed og liv, udgydt for at forløse menneskeheden. Jesus afslører, hvad Gud vil med den verden, han har sendt sin søn til. Gud vil bringe glæde, forløsning. Gud vil glæden. Men Guds herlighed er endnu ikke kommet fuldstændigt. Derfor var virkeligheden i Kana den samme, som den er for os i dag, nemlig at vinen slipper op. Og selvfølgelig også i overført betydning. De har ikke mere vin. Og det kender vi godt. Også i ægteskabet. Glæden kan være væk. Kærligheden kan blive kold. Der skal et under til, for at ægteskabet bliver levende igen. Kan Jesus forandre det? Jeg læste i avisen her den anden dag, at mange holder hvid januar. Og det har ikke noget med sne at gøre. Det er også ret begrænset, hvad vi har fået det i januar. Men hvid januar betyder, at man skruer ned for alkoholforbruget efter julens overforbrug. Og det synes jeg da egentlig er en rigtig god idé. Men spørgsmålet er så, hvad fylder vi os så med i stedet for?
For der er en indre tomhed, som er langt værre end tømte vinkander ved en bryllupsfest. Tømte vinkander ved en bryllupsfest, det er pinligt. En indre tomhed er pinefuldt. Maria, hun er opmærksom på, hvad der foregår ved festen. Og så giver hun Jesus besked, de har ikke mere vin. Og i første omgang er Jesus jo egentlig sådan, ja, han er lidt, måske lidt bøs, ja ja, ikke nu. Uvillig til at hjælpe hende, men det standser ikke Maria. Til tjeneren siger hun, i en enorm enfoldig, ligefrem tillid til Jesus, gør hvad som helst, han siger til jer. Gør hvad som helst, han siger til jer. Og husk lige på, at vi er i begyndelsen af Jesu offentlige virke. Maria har ikke set Jesus gøre helbredelser eller undergerninger før. Men hun har lært at sætte sin ubegrænsede lid til Jesus. Og på hver side i evangelierne herefter, der oplever vi nøjagtigt den samme tilgang til Jesus. At mennesker kommer med forventning om, at han vil gribe ind. Sådan er troens væsen. Vi retter vores blik mod Jesus for at få hjælp. Så går Jesus så ud til de her 6 vandkar, som er stillet op ved festen. Og formålet med de her vandkar, som er stillet op, er renselse. En renselse, som egentlig ikke er så velbeskrevet hos rabbinerne i loven, men som rabbinerne krævede, de fariseiske rabbinere. Og formålet med renselseskarne her er ikke bare hygiejnisk afvaskning af hænderne. Formålet er også rituel renselse, hvor man udøser vand på kroppen som en symbolsk handling på at gøre sig åndelig ren over for Gud. Og tilsammen så rummer de et meget, meget stort antal liter, de her 6 kar. Måske 600-700 liter. Der står, at de bliver fyldt helt op til kanten med vand. Så forestil dig lige, hvor meget vin det bliver til. Vin nok til meget mere end bare festen. Vin nok til måneder. Men Jesus jo ikke bare laver vand til vin. Han laver vand til den bedste vin. Vidunderlig vin. Og vinen, som Jesus har forvandlet vandet til, bliver så bragt hen til skafferen. Og han undrer sig. Og man kan sådan høre sådan lidt Emma Gade i det der, ikke også sige, altså det her, så plejer vi ikke at gøre. Altså man sætter ellers den gode vin frem først, og så når folk har drukket godt, så kan de jo ikke smage forskel længere. Og så kommer den dårlige vin. Men du har byttet om på det. Du har gemt den gode vin til nu. Ja, sådan er plejer. Men det her, det er ikke plejer. Det er noget helt for sig selv. Det er evangeliet. Det er Guds virkelighed. Og Gud gemmer altid det bedste til sidst. Brudgommen ved den her fest, han balancerer lige på kanten af den store vandære. Men det ved han ikke. Og han ved heller ikke, hvor den her vidunderlige vin pludselig er kommet fra. Men det er ham, der får hele æren for den fantastiske vin. Du har gemt den gode vin til sidst. Kan du se evangeliet i det? På samme måde tager Jesus alle vores fejltagelser og skamfuldheder på sig og giver os den ære, som han selv har fortjent. Johannes konkluderer på den her begivenhed. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed. Og hans disciple troede på ham. Johannes kalder altså det her, Jesus gør, for et tegn. Jesus gjorde mange andre tegn, og han gjorde også under og mirakler, som blev til gode for den person, som det vedrørte. Men her er der mere på spil. Tegnet, som Jesus gør her, peger hen på noget andet, noget større. For Jesus afslører, hvem han er, og hvad hans opgave er. Han er den lovede Messias, og han er skaberen. Og så viser Jesus et tegn på, hvordan det vil være at være i hans rige. Og læg lige mærke til det.
For ofte så gør vi evangeliet til noget meget, mekanisk, næsten stillestående, næsten et system, frem for den livsforvandlende ting, det er at erfare Helligånden og Guds rige. Som præst kan jeg godt høre mennesker, som kommer og spørger, hvorfor skal vi bede om tilgivelse, når vi allerede gennem dåben har fået vores synders forladelse? Og når vi er døbt, som lille Ellie blev det for et øjeblik siden, behøver vi så også at komme til nadver? Eller hvis vi tror, at vi er frelst, hvorfor behøver vi så at komme i kirke så ofte? Hvorfor behøver vi at komme igen og igen? Jeg har sådan en fornemmelse af, at Jesus han svarer på noget af det her, med det her under ved at forvandle vand til vin. Kan du se det? Jesus har altid mere at give os. Strengt taget kunne vi godt have nøjes med vand til resten af festen. Og de kunne i hvert fald strengt taget godt have nøjes med meget mindre vin, end det de fik. Men Jesus tænkte, nej, de skal have det hele. De skal have mere. Jesus tænker, mere. Mere. Og hvorfor er det, at vi så ikke straks går fra gudstjenesten, når vi har fået forkyndt vores synders forladelse, så siger, at behøver vi ikke at komme igen. Fordi Jesus har mere at give os. Jesus har altid mere at give os i sit ord, i sangene, i bønderne, i forkyndelsen, ved nadveren. Jesus er ikke interesseret i sådan at bare give os sådan en nødration, et stille vores minimumsbehov for frelse. Nej, Jesus er kommet for at give i overflod, for at fylde os op med fred og glæde og nyt liv, for at fylde os med sin overvældende nåde og barmhjertighed. Jesus er den gode hyrde, som leder os til grønne enge og det stille vand, så vi ikke mangler noget. Han er den, der dækker bord for dig, så du kan sige og synge med dit hjerte. Mit bæger er fyldt, ikke bare sådan halvt op. Nej, mit bæger skal fyldes til overflod. Det er det, Jesus vil give. Sådan er din frelser. Han forvandler vand til vin. Og her står karrene, som er til sat til side til renselse. Og så transformerer Jesus dem til vinfade. Og karrene står der som symboler på farisæernes og vores egne så velkendte bestræbelser på at gøre os selv rene og retfærdige over for Gud, gennem de gerninger, vi gør og har pålagt os selv. Men underet er ikke blot, at vand bliver til vin. Nej, Jesus fjerner vandet. Man kunne måske næsten forestille sig, at der et øjeblik efter kom en mor til en af farisæerne ud og sagde, nej, de har ikke mere vand. Jeg skulle jo til at vaske mine hænder, og nu er der ikke mere vand. Nej, der er meget mere. Der er vin. Der er vin i overflod, for der er noget i overflod. Vinen slipper aldrig op. Jesus tømmer karret og fylder det med vin. Og det peger fremad på det, som skete, da Jesus døde. Da han blødte for dine synder på korset. Her skaffede han den sande renselse for al synd. Og der er noget, og der er noget i overflod. For alle mennesker. For enhver, der vil træde ind til den bryllupsfest, som Guds rige er og beskrives som lammets bryllupsfest. Lammets bryllupsfest, hvor vinen aldrig slipper op. Hvor glæden aldrig får ende. Hvor vi vil sidde iført den festdragt, som han har vundet for os. Jesus gør vand til vin. Han gør syndere til hellige ved sit ord. Han vender Guds vrede til hans smil. Han vender himlen, helvede og undergang til himmel og kødets opstandelse. Han vender sorg til dans. Han vender frygt til fred. Han vender synd og fjendskab til tro og fællesskab. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed. Og hans disciple troede på ham. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var
som er og som bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.